Vi har udført forsøget ionforbindelse eller ej, hvor vi skulle opløse nogle forskellige stoffer i heptan og etanol og vand, for at afgøre om det var polært eller upolært molekyle eller en ionforbindelse. Og jeg vil starte med at fortælle lidt om elektronegativitet, fordi elektronegativiteten den kan beskrives som atomernes evne til at tiltrække elektronerne, og elektronegativiteten er også med til at bestemme om et stof er et molekyle eller en ionbinding. Jo mere elektronegativt et stof er, jo bedre tiltrækkes elektronerne i en kovalent binding. En kovalent binding dannes mellem to ikke-metaller, hvor de to atomer deles om to elektroner, altså i et molekyle. De kovalente bindinger kan yderligere deles op i polære og upolære molekyler, hvor vi kan se i skemaet, hvor det skiller sig fra polært til upolært, og så igen til en ionforbindelse. For at beregne et molekyles elektronegativitet starter man med at se på bindingernes polaritet, og derefter på summen af dem. Bindingernes elektronegativitet, og derefter summen af dem. Der gælder en tommelfingerregel, at polære molekyler kan opløses i polære, og at upolære kan opløses i upolære. Og i dette forsøg har vi så undersøgt, om forskellige stoffer kan opløses i vand, heptan og etanol. Vand består af oxygen og hydrogen, og oxygen har en negativ ladning, og hydrogen har en positiv ladning. Og hvis vi kigger på oxygens elektronegativitet, som er 3,5, og derefter på hydrogens elektronegativitet, som er 2,1, kan vi se, at der er en forskel på 1,4 i elektronegativiteten, og dermed er det altså et polært molekyle. Og sådan et molekyle kaldes så også en dipol. Om et molekyle er opløseligt i vand afhænger af, om den indeholder hydrofile eller hydrofobe grupper, hvor de hydrofile grupper, som er dem der er her, de er vandelskende og derfor ville kunne opløses i vand, og de hydrofobe grupper er de vandskyende grupper. Så man kan sige, at de hydrofobe grupper her er godt som upolære, og de hydrofile er så godt som polære. Et eksempel på en hydrofob gruppe er bindingen CH, som vi finder i et af vores opløsningsmidler, heptan, som vi ser her. Og derfor kan jeg konkludere, at heptan er et upolært opløsningsmiddel. Etanol, som vi har her, har derimod 2 hydrofobe grupper og 1 hydrofil, og derfor kan det være lidt svært at regne med. For der er en tommelfingerregel, der siger, at det gælder, at der skal 4 carbonatomer med hydrofobe grupper til at ophæve virkningen af en hydrofil gruppe, men i etanols tilfælde er der kun 2 hydrofobe. Og derfor kan etanol opføre sig delvist polært og delvist upolært, da det har en polær og en upolær ende. Jeg har valgt at kigge på eksemplerne olie, natriumklorid og sukrose, opløst i vand, etanol og heptan. På billedet er olie af et triglycerid, som er fedtstof, og det fremgår altså, at der er et overflod af de hydrofobe grupper, som er de her CH-bindinger. I hvert fald mere end det beskrevede 4-1 forhold, og derfor kan jeg konkludere, at olie er upolært. Derfor forventer jeg også, at det opløses i heptan og muligvis etanol, da upolære og upolære jo kan blandes. Hvis man kigger på natriumkloridets elektronegativitet, kan man se, at Cl har en elektronegativitet på 3, og Na har en elektronegativitet på 0,9, og forskellen er altså 2,1. Så derfor er ifølge det skema, vi så tidligere, NaCl en ionforbindelse. Og det betyder så, at der er stor forskel på atomernes ladning, da Na er en plusion og Cl er en minusion, og det opfører sig derfor polært. Derfor forventer jeg, at natriumklorid kan opløses i vand, og måske også etanol, da det er en let opløselig forbindelse, som det fremgår af et skema i bogen også. Kigger man på sukrose, så kan man se, at den består af hydrofile grupper, nemlig bindingen OH, og derfor så tror jeg, at det kan opløses i vand og måske også etanol. Til forsøget brugte vi selvfølgelig de 3 opløsningsmidler vand, heptan og etanol, og så brugte vi også 6 andre stoffer, som var natriumklorid, kobbersulfatvand i forholdet 1:5, diod, der var pulveriseret, sukrose, som var sukker, olie og pentan. Og vi skulle selvfølgelig også bruge 18 reagensglas og et stativ til at holde reagensglassene,
Så skal vi bruge indgangspipetter og spatler til at transportere stofferne og opløsningsmidlerne. Vi hældte vand og heptal og etanol op i 6 glas, og derfor tilsatte vi et af de tidligere nævnte stoffer til en af hver opløsningsmidler. Så vi havde en blanding med vand og natriumklorid, og så havde vi en blanding med heptan og natriumklorid, og en blanding med etanol og natriumklorid osv. Så vi endte med at have 18 forskellige reaktioner. Og jeg har så taget udgangspunkt i 9 af dem, og formålet var så at undersøge, om det blandede sig, eller om det forblev delt. Og som det ses i resultaterne af det, jeg har arbejdet med, så opfører etanol sig både polært og upolært. Da det blev blandet med sukrose, opførte det sig fx upolært, ligesom heptan gjorde, i og med at det ikke blev opløst. Men da det blev blandet med olie, der opførte det sig polært, ligesom vand, fordi det ikke blev opløst. Og hernede ses så resultatet af dem alle sammen. Og som det ses, så var heptan og vand hinandens modsætninger hele vejen igennem, hvor etanol opførte sig lidt forskelligt. Fejlkilderne i det her forsøg kunne muligvis være en upræcis afmåling, fordi det måske kunne have givet os en anderledes reaktion, hvis forholdet af stofferne havde været anderledes. Og så er det selvfølgelig også lidt en fejlkilde, at etanol opfører sig både polært og upolært, i og med at formålet med forsøget var at undersøge, hvordan forskellige stoffer reagerede, og man ud fra det kunne bestemme, om det var polært eller upolært. Og det er derfor også min konklusion, nemlig at man ved hjælp af et stofs opløselighed i vand, heptan og etanol kan bestemme, om det er polært eller upolært. Og der vil jeg så gå for at teste det i vand eller heptan, da etanol jo er lidt svært at regne med.